Har du det også lidt underligt med åbne invitationer? Det er jo dejligt at få en invitation og vide, at du er altid velkommen til kaffe. Og så når du kommer forbi, eller hvis du har lyst, så kommer du bare forbi og får noget mad. Og det kan også være, at du synes, det er så godt for dig, og du tager imod det, når det nu er. Det, der godt kan være udfordringen, det er, at i nogle af den type relationer, så går det ofte ikke den anden vej. Det vil sige, der kommer ikke rigtig den her commitment eller forpligtelse i, kan du den og den dato? Har du lyst til, eller hvad nu, hvis jeg kommer forbi dig? Der er noget i forhold til relationsarbejde eller relationssammenhæng, at man rent faktisk giver og tager. Det er sådan en udveksling. Så det her med ikke at committe sig til en dato, eller har du lyst til at komme forbi mig, sådan og sådan, så laver jeg noget god mad. Der er rigtig mange af dem, jeg snakker med, som faktisk et eller andet sted, når man dykker dybt nok, så handler det om den her frygt for at blive afvist. Frygten for, at hvis jeg rent faktisk sætter min lid til, og jeg sætter en kærlig intention ind i, og jeg vil gerne stille mig lidt sårbart frem, for det er det jo. I det øjeblik, du spørger, har du lyst til at komme ned til noget mad? Har du lyst til at tage biografen, eller hvad det nu er? Og så kan man godt føle det som en personlig afvisning, at de ikke kan lide dig, eller altså, at der er nogle mennesker, som rent faktisk vælger dig fra. Men i de fleste tilfælde, så er det jo ikke dig som menneske, der bliver valgt fra. Så er det jo tidspunktet. Så er det dagen. Så er det filmens type. Så er det manglende overskud. Så er det træthed. Så er det derhjemme, der er noget med partneren, man skal tage sig af i stedet for. Det er meget, meget sjældent, oplever jeg, at det rent faktisk er dig, der bliver valgt fra. Og selv hvis det nu var, jamen hvor fedt er det så at være sammen med mennesker, som måske egentlig ikke synes, det klikker sammen med dig, og du faktisk måske egentlig heller ikke 100% synes, det er måske ikke lige den fedeste relation. Det er okay at blive valgt fra, så er der så meget andet, der kan blive valgt til i dig af nogle andre. Så hvis du oplever det her med, at du har lidt svært ved faktisk at tage imod hjælp, eller tage imod andres blikke, fordi den her kærlighed, der også ligger i at blive set på, hvis det er svært for dig, så prøv at overveje, om ikke det kunne skyldes, at du inde i dig faktisk er bange for at være accepteret. Man skal gerne lige vende sig omkring 13-17 gange. Ofte, for dem som måske synes, det kan være lidt svært, så er der også en frygt for egentlig at være fuldt ud accepteret. Tænk nu, hvis de godt kunne lide mig for alle mine i gåseøjne fejl, for alle de særligheder, jeg har. Og det er sådan noget sindet, det gør vores ego, som vi vender os til det, vi er vant til. Så hvis du fra barnsben af og meget af dit liv ikke har været vant til at egentlig at blive set, og være okay med at ikke blive dømt eller fordømt for de små pussigheder, der er i den måde, du er på, så kan vi godt vende os til, at vi er sådan nogen, der ikke bliver accepteret. Så du kunne måske overveje, når du tænker på nogen, du gerne vil se, eller du føler dig lidt udenfor, inviter dem. Inviter dem til at ses. Og så mærk efter på, hvordan du har det, når du er sammen med dem. Og hvis de så kommer med en afvisning, så mærk efter på, hvad der sker inde i dig. Og hvis du bliver nervøs for det, der er, eller synes, det var da også ubehageligt, nu kan det heller ikke lide mig, tag den følelse op og giv slip på den igen. Mind dig selv om, at det er ikke sikkert, det handler om dig. Det kan være, det er noget andet. Og så måske også overveje igen sådan, dem som altid giver dig åbne invitationer, hvis du også går med en dårlig samvittighed over, jeg burde nok også, slip den. Fordi hvis det er en åben invitation, og der ikke er en commitment, bare en gang imellem til dem, hey, skulle vi ikke lige, og de ikke følger op, jamen, så er det ikke sikkert, der er noget mere. Så kan det være, at invitationen, der er åben, mere er pligt, og det bør man. Jeg må hellere. Og det er der ikke noget galt med, men det er ikke altid, der lige er den der dybde, du måske har brug for. Så mennesker, der rent faktisk har lyst til at committe sig til, og en gang imellem af sig selv også siger, hey, har du egentlig stadig lyst til at komme ned til dig? Fordi hvis det er, skulle vi så ikke finde en dato. Så nogle relationer er da dejlige at beholde. Kan du have det godt? Vi ses.